Den nemmeste måde at komme i gang på er at vælge en af vores mange pre-programmed channels. Hver dag laver vores musikeksperter en ny playliste til hver eneste pre-programmed channel. Her vil jeg oprette min egen fuldt tilpassede musikprofil ved først at vælge musikstile. Derefter bruger jeg sliderne til at justere andelen af hver musikstil i playlisten. Du kan også oprette musikprofiler til særlige lejligheder eller sæsoner. Sæt den rette stemning og energiniveau til rolige morgener og travle eftermiddage. Dayparts giver dig mulighed for at kontrollere, hvilken type musik, der spilles på forskellige tidspunkter af dagen. Du kan bruge vores pre-programmed channels som inspiration, eller fuldstændig tilpasse dine dayparts præcis som du ønsker. For eksempel vil du måske have optempo-musik om fredagen, men mere afslappende musik om morgenen. Du kan nemt styre og planlægge forskellige musikindstillinger efter tidspunkt på dagen og ugedag, og musikken kan automatisk starte og stoppe i takt med dine åbningstider. Al vores musik bliver nøje screenet for kontroversielt og eksplicit indhold. Du kan vælge dit følsomhedsniveau, explicit, clean eller super clean. Standardindstillingen er clean for at undgå, at eksplicit indhold afspilles utilsigtet. Du kan uploade dit eget indhold, såsom annoncer, reklamer, jingler, stillbilleder eller videoer. Foretager du ændringer, træder de i kraft inden for få minutter eller efter 1 til 2 afspillede sange. Du kan tilpasse, hvor mange budskaber du vil afspille på bestemte tidspunkter af dagen. Lad os sige, at jeg vil have flere af mine budskaber afspillet, når der er travlhed i min butik. Du kan oprette forskellige brugere med forskellige adgangsniveau for at hjælpe med at administrere dit indhold. Der er 6 forskellige brugerniveauer, så du kan tilpasse hver persons adgang og rolle. Dette giver medarbejdere adgang til bestemte funktioner, såsom upload af indhold eller administration af musikprofiler, uden at have administrativ adgang.